Kjolen her blev jeg gift med, da jeg blev gift med Martin, min mand nummer 2. Og vi blev gift i 10, så den er efterhånden 10 år gammel. Da det så lykkedes at få den kjole, som jeg faktisk havde drømt om, der var jeg jo helt op i skyerne. Det, der har gjort, at jeg har satset på brudekjoler, det er jo det fantastiske i de kjoler. Hvor mange timer, der er lagt i at sy hver perle på og gøre den helt unik til en kommende brud, det synes jeg er så fantastisk. Og jeg føler også, at jeg med 2 bryllupper i bagagen, jeg er stadigvæk sammen med min sidste mand, kan komme med en hel masse inspiration og gode idéer. Jeg vælger både ud fra efterspørgsel, men også ud fra, hvad jeg bedst selv kan lide. Samtlige af de kjoler, der er her, er simpelthen kjoler, jeg synes er helt vildt smukke. Altså det skal være de helt specielle kjoler. Når så først jeg har fået en rigtig smuk og speciel kjole ind, så er jeg sådan nærmest helt høj. Jeg tror, en brudekjole er rigtig vigtig for bruden, fordi hun er jo i centrum. Det er hende, de alle sammen beundrer og kommer med søde bemærkninger til. Så det er rigtig vigtigt for bruden, at hun står smuk og knivskarp den dag. Så det vil jeg gøre mit allerbedste til at kunne hjælpe hende med. Ja. Ej, wow. Ja. Den sidder også smukt også fint. Jeg synes, den er virkelig flot. Ja, det synes jeg virkelig er fint. Ja. Det her, det er meget brudekjolagtigt. Ja. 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 Okay. Så kommer mormor. Ja. Jamen, altså, hvis de passer det bare ind, når han kan det. Eller Jamen, hun hopper lige med alle sammen. Ja. Det sidder jo helt perfekt på hende. Den er ellers flot med længden. Ja, det synes jeg. Ja. Også, Ja. Og flot med stoffet, altså Ja. med de Så der prikker, prikkerne, man ja. siger.